Fremtiden, den ligger derude og venter på os. Jo bedre vi kender den, jo bedre kan vi forberede os. Det hævder i alle tilfælde nogle fremtidsforskere. Andre, som sociologen og fremtidsforskeren Torben Bo Jansen, mener, at fremtiden kommer til os. At der er mange mulige fremtider, og at der er en proaktiv interaktion imellem de beslutninger, vi tager i dag, og den måde fremtiden kommer til at forme sig. I en forstand kan man sige, at principielt kan en leder jo gøre, hvad vedkommende vil. Specielt hvis lederen ejer virksomheden. Leder, der ikke ejer virksomheden selv, men sidder der som ansat af en bestyrelse og aktionærer, de har en forpligtelse til at udnytte de aktiver, der nu engang er opsamlet i en virksomhed. Eller hvis det er en offentlig institution, så den samme problemstilling. Og det vil sige, at måden, hvorpå man videreudvikles som virksomhed, som person, det er ved at finde mødestedet imellem virksomhedens kompetencer og så en målgruppes behov. Og hele tiden sørge for, at i mødestedet, der er man også virkelig i stand til at opfylde behovet. At virksomheden udvikles ved at fremtid, ved hele tiden at sikre, at mødestedet eksisterer, og at man bliver bedre og bedre til at opfylde brugernes behov. Og det forløb, det er i virkeligheden en S-kurve, en indlæringskurve. At man bliver bedre og bedre til at opfylde en målgruppes behov. En person bliver bedre og bedre til at udføre en bestemt aktivitet. Det er en indlæring. Og en af indlæringsforløb, det er det, man kalder S-kurver. Hvis det her er tid, og det her er evnen til at udføre tingene, så er det her en S-kurve, at man først bliver man ikke særlig meget bedre så hurtigt. Men når man først kommer nået til et vist niveau, ja, så går det hurtigt, indtil man når et slags kvalifikationsloft på det pågældende område. Et klassisk eksempel, det er børns ordforråd. I løbet af de første 60-70 måneder, der lærer på tværs af kultur børn 400-100 ord. Det foregår som en sådan S-kurve. Her. Først lærer man kun nogle få ord, lærer dem langsomt. Så der kommer en periode, hvor man virkelig lærer det meget hurtigt. Mange ord på kort tid. Og til sidst, så er man nået snært op til de 400 ord, og så går det langsomt med at lære igen flere ord. Og det, der er interessant, det er, at det gælder på tværs af kultur 400 ord. Altså penguin engelsk, det er også 400 ord. Så det er læringsforløb. Individuelt, det gælder også på samfundsplan. At samfundet tilegner sig nye idéer, ny teknik, som et indlæringsforløb. Og at virksomheden også selv lærer at blive bedre og bedre som en indlæringskurve, en S-kurve. På den måde har ledelsen et grundlag for at opstille rettesnor. Det har en rettesnor for, hvordan det skal udvikles. På et hvert tidspunkt vil den befinde sig på et bestemt stadie i S-kurven, og ud fra viden om, hvor den befinder sig på S-kurven, ja, så kan den også vælge, så skal jeg være så meget længere på S-kurven om 1 år, eller 2 år, eller 3 år. Og hvis den er heroppe, og det er jo der, hvor det virkelig begynder at blive spændende, hvis den er heroppe, så sker der ofte det,
at ledere ikke erkender det. Og så tror de, at de vil blive bedre og bedre, om så må sige, kan gennembryde loftet. Men det, der sker heroppe, det for virksomheder, det er typisk, at man har udnyttet en teknologi, så den faktisk ikke kan forbedres væsentligt. Altså, at yderligere forbedringer koster mere, end det giver fordele for brugerne. Og det er et eksempel på et forbedringsloft.